Det er positivt, når du ser alene hjemme, hun står ude i stenen der. Ja, jeg tror, der også er nogle fugleklatter her. Åh, der er en flue derude. Jeg laver slet ikke en vlog lige. Nå, lige meget. Han er lige noget der. Jeg så lige en brandbil og det der. Kunne jo huske, at der stod engine og ladder. Den er ikke flot, den brandbil. Jo, den var flot. Hvis jeg så der, hvor der stod engine og ladder. Hvis jeg så der, hvor der stod engine og ladder i går. Så sidst. I går så nok. Der. Hvad? Ja. Vi er på nu. Hey. Hvis jeg så sidste vlog, vores vlog, så er det, at vi så World Trade Center. Og vi skal på nat på museum, hvis jeg ikke lige sagde det i sidste klip. Og der er de. Far og far forventelige. Ja, jeg skal på nat på museum filmen i stedet. Men vi skal ind til det museum der, hvor det blev filmet. Og dinosauren, hvis I ikke hørte, at jeg sagde det før. Men ja. Og jeg så også, der var Trump, han levede, men jeg tror, ja, Trump han er i byen lige nu. Så hvis at der er nogen af jer, som der kan høre den mand, som der, altså det lyder som en mand, som der er i gang, som skriger lidt andet, et menneske, som der skriger, så er det bare brandbileren her i New York. Altså, hvis I kan høre det, når nu er de her i New York. Det lyder så mærkeligt. Og hvis I kan høre alt muligt, brandbiler, politibiler, brandbiler og politibiler og alt muligt til normalt din i sådan en stor by med 8 millioner mennesker i. I kan også prøve at tælle, hvor mange hunde der er her. Ender. Hast du schon ein Bild? Ej, jeg gider ikke at finde noget. Jamen, så skal du holde af, det er jeg. Så skal den på baglæns. Jeg har. Og så Andreas, så skal du møde på noget. Smil, appelsin. Skal du møde på noget. Det har jeg til. Han er også en møg for luft, du der, Andreas. Jeg vil også lige have lidt. Så er man så rigtig for luft, det er bedst det er dag, at vi giver det. Ja, det er godt nok. Så er møg med. Så, ja. På. Ja. Skal han tage en anden løb på det? Ja, vi får kan for jer til at tage, så du også er med. Hvornår er det, at vi skal over til museumet? Far? Far? Hvornår skal vi hen til museumet? Det skal vi nu her kl. 10. Ja. Nå. Du skal hen og stå sådan, at vi kan være med alle sammen. Ja, ja. Så du skal se fornuftig ud igen, Andreas. Det var rigtig fornuftigt. Hey. Thank you. Thank you. Thank you. Ja, der er to ender. Til det er fint her. Ja, så er meget fint. Derovre. Men den ting, de har sådan ikke lige gør det her for langt. Så vi kan ses lige, når nu er til... Vi er kommet over til museet. Så vi ses lige, når nu er kommet over. Vi har lige fundet ved Leon. Det faldt ned. Det der Ion der. Det faldt lige ned på der.
den der bil der, helt derfra. Der er lige der. Ja, hvad skete der lige der? Den der bil der. Ja, vi ses lige. For det var sådan fra det æren der, som der faldt ned på en bil. Jeg fik et kæmpe chok. Ja, det er ikke lige, hvad der er inde i starten og alt det der. Ja, jeg holder fra dig. Har vi ikke fast track her? Nej, jeg tror, vi har her. Har vi det? Ej, Vi føler os lige lidt, som vi var nogle konger og baroner i går. Ja, det kan jeg jo godt nok. Og vi sad. Dem to uger før, vi gik hen, vi kørte til, hvor jeg kom. Ja. Kan lige se på billetterne? Skal du på toilette? Elevator. Kan vi godt også gå? Kan vi godt nok også gå? Yes! I stedet for elevatoren. Jeg skal ikke på toilette. Jeg skal tage elevatoren. Nå. Jeg synes ikke lige, det også er en way til. Jeg skal lige op til den sovn. Mm-hmm.
Ah, dinosaur. Vi skal især... Vi skal især... der i dinosaur. Det skal vi på et eller andet tidspunkt, ikke også? Sådan der. Der er nogen toilet, der er nogen dinosaurer. Kan I kigge nu her? Jeg tror også, at prøv at spørge ham der. Ja. Oh, godt, vi skal imellem dinosaurerne. Der. Sådan en lille unge. Ja, ikke forkert. Jeg kender sikkert alle de her dinosaurer. Hvor er dinosaurerne? Hvor er den der dinosaur henne? Der er T-Rex. Der. Kæmpe nogen der. Hvad? Ja, jeg har set T-Rexen. Se, der er T-Rex hoved. Nej, det er ikke en T-Rex. Kan du se der? Vi burde finde en T-Rex. Prøv at tænke på dem her, de findes længere. Eller måske. Se, der er nogle af dem, som de ikke har fundet. Ribben og alt det der. Ja, det er også godt. Amerika og Afrika har været helt sammen. Ja. Det var den samme. Sydamerika. Tættere sammen, og så er den meget mindre, jorden har været. Jorden er blevet meget større, så jorden har også været meget tættere ved hinanden. Det er det ikke. Far, hvor er de andre henne? Hvor er de andre henne? Nå. Det er din mor, som er lige på toilet. Ja. Ja, det er jeg egentlig ikke, hvad det skulle være. De har kun hovedet af den. Ja. Affald i hus 3. Ja. Så må man smide alt det, man vil. Kom.
Barbados i morgen. Ja, det er Barbados i morgen. Mm-hmm. Der er varmt den. Ja. Barbados, siger jeg så. Så skal vi være der to dage inden vi skal ud. Så kommer skib og henter os. Det er sikkert det samme, ikke? Det er det samme. Store. Ja. Ja. Laver lige et klip her. Så ja. Den her video, den er blevet til 16 minutter. Ja, jeg ved ikke, om den her den kommer ud, den her video. Lad os håbe, den gør. Okay. Det er rigtigt, den her. Det er rigtigt. Prøv at se filmen der. Det er rigtigt, de har fundet. You lose it forever. It is why it's so, so important to take as much care as you can. Ja, kommer tilbage. Sådan er det derovre. Fjerner vi ud. Ja. Så, det er and any remaining fragments of rock. Jeg ser bare lidt velkommen til vandmekanik. Så. Jeg tror, vi ser en megalodon her. I hvert fald megalodon her. Ting. Ja. Undskyld, hvis I ser det her som lidt sort ud i syren og alt det der. Ja, det kan jeg heller ikke lide. Eller I ser den bare som en firkant. Det kan jeg heller ikke lide. Ja. Men bare I kan se noget. Ja, jeg synes det er bedst sort ud i syren. Hold det fast, en stor. Så er der guftan. Det laver godt nok lyde her. Ja. Laver det et klip, så... skal vi lige se en myggelodon, hvis den kommer. Ja. Det siger jeg bare lige til. Ja. Så. Sådan. Så er vi nu tilbage. Ja, Mr. T-Rex. Den her, tror jeg har set et eller andet galt med den der, din tårer. Og den T-Rex. Ja, den der. Den der. Ja, det er en T-Rex. Ja. Der fede. Sådan. Så stort. Prøv at se, det hoved her, det er så stort. Ja, det er godt. Det er en T-Rex. Det er farligt. Ja, så er også farligt. Det er jo så, de plads. Det er de tænder der. Ja, det var bare ikke. Små hænder der. Det er jo bare to. Jeg kan ikke engang nå at give mig en high-five. Så er de bitte foran den der. Ja. Sikkert.
en lille T-Rex, har det en det er vildt. Ja. Må du se den lange her? Den her. Ja. Okay. Ja, vi ses lige til her. Jeg siger måske farvel her snart. Rune, det er langt nok. Nå. Ses lige. Okay, alle sammen. Det var vloggen. Husk at like og subscribe og abonnere. Og ses næste vlog, som er i morgen. I morgen er det en trist dag. Jeg skal sige farvel til New York. Så farvel og sådan. Og en god dag. Times Square.